Hej alle sammen, velkommen til den første short intro. Jeg har besluttet mig for, at vi starter en ny kanal, der hedder Tømmerdrengene. Vi er lige nu er vi i gang med at bygge en shelter, og I kan så følge med ved at subscribe hernede, og så kan I være med på vores eventyr, hvor vi bygger ting, vi gør alt muligt i naturen. Jeg håber selvfølgelig, I vil være søde og lige subscribe dernede. Så og hvis vi kunne komme op på 50 subscribers inden året forventer vi, at vi måske rammer 100 eller 500 subscribers. Jeg håber, I vil se med næste gang. Og indtil da, vi ses.